Og vi skal vise, at ekstremisme, vold og splittelse bliver besvaret med hjertevarme, livsmod og sammenhold. Men også med fasthed. Og det skal vi gøre, uanset om ondskaben angriber en moské i Christchurch eller en kirke i Colombo. Forskellet går ikke mellem det kristne kors, den jødiske stjerne eller den muslimske halvmåne eller andre af verdens trossamfund. Skellet går mellem dem, der hader, og dem, der elsker. Aldrig skal hadet sejre. Aldrig skal provokationen lykkes. Aldrig skal sammenholdet på tværs af vores forskelligheder forvitre. Aldrig, aldrig, aldrig.